Jeg hører kun det ene opkald, og så er der komplet stillhed. Det er et piratangreb. Der rejser nakkehånden sig. Hvis de ikke er nået ned i deres safe room, så er de 100% sikkert blevet taget af piraterne. Og så er løbet kørt for dem. Bliver der åbent ild mod os, der vil vi reagere i selvforsvar. For første gang nogensinde har dansk tv-hold fået clearing til fortroligt på et af NATO's krigsskibe. Vi er med ombord. Kom nu! Piratjagt. Premiere 5. marts på TV3+ og på Viaplay.dk.